Jeg hedder Thomas, og jeg synes, det er for dårligt, at man ikke kan tænde for fjernsynet uden at se en kvindeundertrykkende reklame, hvis formål bare er at vise, at hvis ikke du køber det her produkt, så er du simpelthen ikke noget værd. Først når du har taget så meget makeup på, først når du dufter sådan her, så kan du få, hvem du vil have, og få lige, hvad du vil have, og ja, og det er bare fordi, det er det, du er værd.